hjertelig velkommen til InnoTV. InnoTV er UCN Innovations fortælling om, hvad der sker. Og i dag skal vi se på Innovationscirklen og hvordan den hænger sammen med Innovationshuset. Velkommen til en tur i Innovationscirklen, der både er en model, men som samtidig også er vores innovationshus. Så vi starter heroppe ved den første fase. Her i udfordringsfasen kan du løse en masse forskellige udfordringer. Du kan bruge gamification, du kan bruge VR-briller, du kan programmere spil. Fase nummer 2. Denne lille turkise zone handler om at undersøge og udforske ting. Nummer 3 fase. Nu er vi i det gule idéudviklingsrum, hvor vi kan finde en masse forskellige idéer og udvælge den idé, vi vil arbejde videre med. Nummer 4. Nu er vi i det orange prototype laboratorium, hvor vi kan lave t-shirts, roller, klistermærker, 3D-print. Nummer 5. Her i handlingsrummet kan man lave en masse forskellige handlinger. Du kan lave podcast, du kan lave video, du kan lave green screen, du kan lave hologrammer. Fase nummer 6. Her i den mørke lille zone handler det om evaluering og feedback.